Det var lortekast. Ah, okay. Oh. Det der er større end den anden. Det kan jeg nærmest ikke forestille mig det. Det var meget tungt. Ja. Hvad fanden sker der? Vi har kraftedeme aldrig fanget store fisk før, men det er jo... Hvad fanden sker der? Det er jo for sygt det her. Det her, det er jo en reel fejl. Kom til dig på, Basman. Nej. Hvor er den flot, mand. Det der, det er jo kraftedeme lige før. Det er jo, du begynder at stå og ryste, mand. Hvad fanden sker der? Det er jo for sindssygt det her. Det her, det er jo 40 plus. Tag den op på hjullyden og fight den. Hvad sker der her? Måske ikke 40 plus, men det er da en flot fisk i hvert fald.